skat. Skal den stusses, den der pind, hva'? Skal den stusses? Ja. Du skal ikke spise det der, skat. Kom. Nej, lad være med det. Lad være med at spise det. Du må godt bide, men ikke spise det, vel? Så får du ondt i mausen. Kan du spytte det ud? Sådan, jeg er væk med den. Puha. Jeg får bøtten af. Jeg har taget den. Nå, skal vi gå? Kom så. Ja, lad så den være. Du vil ikke videre for den der? Jo, kom så. Ja. Det må den ikke. Den der kan du få fat i. Ikke fingrene. Og så tager vi lige her. Se her. Hey. Nå. Jeg prøver herover. Ja, hun er træt. Der har været mange, der kigge på mig. Jeg gider ikke løbe efter den. Kan vi ikke æde i stedet for? Skal vi ikke gå ind og æde og sove igen? Så kan vi lige løbe en lille tur her, så kommer vi til tis. Ja. Jeg skal nok lige tisse nu. Men den vej kan du ikke komme, din lille tos. Der er langt ned. Og den gamle har skulle også se til der nu. Er du moviestar? Ja, du er lige moviestar, hva'? Ja, ja, nu stopper vi den her, så kan du komme op til mig, ikke? Ja.